Hej sammen, og i dag skal vi spille The Forest igen. Forest. Fuck, det er så mærkeligt. Hvad? De briller der. De er fandme lille. Sådan, og vi har lige jo fået en økse af det. I sidste episode. Som var episode 6. Så skal vi videre i den her grotte her. Og der er langt op jo. Okay, så den her vej, ja. Og også en vej her, er det ikke? Ja, der er to veje igen. Jeg hader, når der er så mange veje, man bare kan tage sådan to veje. Så skal man sådan beslutte sig, hvad for en vej man vil tage. Er den der vej, vi kommer fra? Nej, vi kommer derovre fra. Hvor? Derovre. Der var jo... Hvor er den anden retning, hvor vi kom fra herhen så? Hvad? Var det her, vi kom fra hele, eller hvad? Ja. Og det er dernede til... Men jeg søger ikke som det var herovre. Jeg er heroppe. Der kom herovre, vi kom fra. Der sidder jeg lige et bul. Let's go! Det er nok en af de sværeste grotter at finde rundt i den her. At finde retning til op i. Det ved jeg ikke. En af dem. Og så den herovre. Jeg ved også, hvor sultne det her i. Der har vi været. Har vi? Ja. Det er godt til jer. Hvordan kommer vi op her igen? Vi skal finde vejen igen. Nej, vi kan også bare gøre det. Sådan. Så skal vi ikke den her vej. Er vi bare gennem så ringe? Det ved jeg ikke. Så er bare den anden vej her nu i hvert fald. Så fuck er vi henne nu? Det ved jeg virkelig ikke. Har vi været her? Det ved jeg heller ikke. Ja, har vi været. Så har vi nok tjekket det hele ud nu. I denne retning nok. Har vi tjekket det hele ud. Så bare hvor tilbage i vejen? Det ved jeg ikke. Det er den der, hvor vi kom helt fra. Så er den, hvor du skal så. Ja, der var to veje her, vi kan lige se den anden vej. Jeg tænker, hvor den førte hen. Er du ikke den vej? Åh, for min skid. Det lå jeg i tvivl. Nu er jeg meget i tvivl. Hvem den vej? Har vi været igennem dem her? Her har vi været. Den vej har vi taget. Ja, så er jeg faldt ned. Så op igen. Så er den her vej herovre. Det der var vi lige har været. Så skal vi helt tilbage igen. Hvad er den der fakkel her? Jeg tænkte sig her. Der er en vej op her i her. Og mund før den hen. Op. Til noget vand. Wow. Der er masser af fingre her. Er det her, vi fik kortet? Og der var kompas! Og kortet også. Ah ja, og et kompas. Hvor fuck er kompasset? Jeg kan ikke rigtig huske, eller jo, selvfølgelig. Har du læst, hvad der står her, mand? Så var der. Jeg har den ikke mere. Prøv at se. Det er for en mærkelig lyd, jeg kan høre. Nok den der store ting. Det var en op her. Det er udgangen. Der er altså den der by der. By? Den der by. Der er det tennisbottet af det. Ja, der er en hårspray her, men den kan jeg sådan ligesom ikke tage. Hvorfor kan man ikke have to hårspray på så? Det ved jeg ikke. Og så går jeg lige derop og sætter et flag. Ja, så kan jeg bare vente hernede. Altså, der er også en by, vi kan tjekke heroppe til os. Nej, okay, så kommer jeg lige med. Det er ikke så langt overhovedet. Nå, okay, jeg troede det var langt op. Det var det ikke. Åh, den store by. Og der er en kanibaler. Så vi den der ting først. Åh, jeg har tennisbold. Og hvorfor er der ild i jorden her? Det er fordi, han kaster de der ildflasker der. Ja. Jeg har ikke to sten. Jeg brænder. Jeg har ikke to sten. Hvor er din bøsse? Fuck, der er mange! Stryk.
Åh, vi skal bare tjekke den der by her. Jeg brænder og bliver ved med at slå på. Okay, vi skal i hvert fald lige have lavet den her, så vi kan finde tilbage til vores loot, hvis der vi dør. Ja, det kan vi nok allerede, men altså... Så er det blandt nemmere. Det er mere. Okay, fuck. Der er nogle stykker af den, der er døde nu. Nu er en god kasse. Han sidder og synger. Stop. En mærkelig vi kamp, så sidder han bare og synger. Åh, jeg brænder igen. Der er sådan en tennisbold på dig. Så dø dog. Sådan, lille mand. Holy shit, der var sodavand lige. Dø. Dø. Og dø, og er der dø. Dø, dø med dø på. Ej, jeg blev ved med at brænde. Au. Ja, jeg dræber ham lige, fordi han er pisse fucking irriterende. Aha, fucking lægter den sæk. Jeg dør. Der kan høre de store ting også nu. Åh nej. Vi tjekker bare lige hurtigt byen igennem, og så går vi derned igen. Her skal vi ikke være. Det var sådan en god idé. Det er også fedt at have en base her egentlig. Ja, men nu har vi base et andet sted. Og ja. Hvor flyder også. Men det er også godt at sådan sætte en base forskellige steder. Som nemt kan komme rundt i på mappet uden at fuldstændig knippet. Jeg er ikke lyst til at knippet. Der er meget mere loot her. Der er respawner. Hvad er så sodavand? Der er fucking meget af det. Der er også masse kufferter. Så vi skal... Ja, hvis du dør her, så spawner bare over og flyder sgu lidt langt. Det... Men vi laver sådan en retning, vi sådan... Der er en retning i hvert fald. Der fører os derhen. Så skal vi gå ned igen. Det var sådan en god idé. Og så vil jeg allerede fylde den op. Så. Jeg tænker bare lige hurtigt. Jeg kan også sove egentlig. Det gør jeg også. Jeg tror ikke, vi skal sove lige nu. Det er det... så meget mening. Nej, det er vel i hvert fald ikke. Så, lad os putte ned igen. Ja, det lyder som en god idé. Og så er vi den her vej her. Men der har vi været her, for der er hul. Ja, måske vi skal prøve at tage den her vej så. Jeg tror vi har været der, for det der hul der er det der vi er ind til... de der penge der. Nå ja. Jeg tror vi har kigget gennem det hele så. Se der bål her. Så skal vi tilbage helt til starten, hvor det er der over to veje. Så synes det er pisse svært at komme igennem det her, mand. Fuck shit. Du går nok høje dine ører der, mand. Jamen det er fucking eternity, de skal være så høje. Det. Ah, wow, der var endnu en ting, jeg kunne tage hovedet til robotten igen. What? Ja. Hvad er for lang tid væk fra den, så? Jeg ved ikke... Har vi taget den der øje der? Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald en masse sten, der vi kan tage. Det tror jeg ikke vi har, fordi jeg kan høre kannibaler. Der er mange kannibaler. En ned. Dø med jer. Ja, endnu en ned. Dø. Ned med dig, den så. Jeg ved, om den store ting også er hernede. Det må den næsten være. Jeg ved ikke, hvad vi gør her. Det ved heller ikke, vi tager bare en eller anden vej, gætter på. Nok heroppe. Der er så spændende ud heroppe. Der er en kuffert med et hairspray. Nu vil jeg egentlig bare gerne se den her grotte overstået. Det vil jeg også gerne. Det er godt nok stor. Der er en anden musikting eller et eller andet der igen, som jeg tror. Fanden er den henne? Der er kun ikke nogen bare. Eller der er kun sådan en alkohol der. Måske har du taget den. Nok her. Ja. Jakken den der om afspiller musik, okay, der er de. Det siger, der var en ekstra en her. Hvor der er video op, ting der. Ja, i hvert fald det meste af det. Åh, oh, der kan vi gå op. Men der, kan du se den vandpyt, der er lige bag os nu? Ja. Der kan vi dykke. Men det kan vi,
Jamen det kan vi ikke gøre lige nu. Nej. Vi har ikke fundet en grot, hvor vi kan dykke endnu. Uheldigvis. Der tænker jeg her. Hvordan tænker vi så her? Jeg røg ned. Det er en rød kannibal ting, og den lille dreng med blå, der har det der legetøj der. Nyt tøj? Ja, det kan jeg ikke tage på. Jeg har alt for meget tøj. Kommer du op igen? Ja. Jeg skulle lige finde rebet. Hvordan skulle du dernede? Jeg røg ned. Oh my fucking god. Der er ikke mere derhenne. Da jeg kom op fra. Hvor stråle her. Jeg har springet ned i luften. Nej, det kan man ikke. Så den retning er også tjekket. Ja. Så er det helt tilbage. Hvor er de to retninger der? Til dyret. Og den her, det ved jeg. Måske skal vi sætte et lille flag-agtigt eller et eller andet, for at vise, at vi kan dykke herinde. Det ved jeg ikke. Altså, jeg er ikke... Jeg har kun tre sten tilbage, så... Vi kan kun lave sådan, like, én ting mere. Det mindre, vi finder nogen, selvfølgelig. Det... Jeg vil bare gerne op fra det her sted nu. Det er mærkeligt, at der ikke er, sådan en stor sten hernede, men der er lille sten, kun det. Ja, det er også lidt irriterende. Ja. Så det er alle de her sten hernede, den kan man ikke tage. Umiddelbart. Der er det der, det er tilbagevejen, det der. Men vi skal den her vej. Tror jeg. Det viser det, den der lilla der, så viser det, at der er ikke dyk hernede. Jeg tror, vi har tjekket det hele ud. Men der var et sted, hvor vi kom ind til start med hele den her grotte her, hvor vi kunne vælge to veje. Den ene vej over til det dyr der. Den anden vej, den var vi lige gik. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke engang, hvor det store dyr er henne. Se, vi har gået alt igennem det her. Vi er ikke kommet tilbage til det store dyr derinde. Så vi skal finde den anden grotte. Hvor vi kom til rock shit til start med at komme herinde. Fuck. Okay, seriøst. Det er med dig. Okay, fuck dig, seriøst. Bare kravle derop. Wow. Jesus Christ. Men nu løber han væk, i hvert fald. Okay, han kom tilbage. Oh shit, det kan godt se. Han lige tændt ilden. Og så dør han. Ja, han var rimelig low. Jeg vil gerne vide, hvor den der grotte var, hvor vi du ved. Den kanin. Hvor den grotte vi startede med at gå ned i. Nej, vi gik gennem en væg og det, tror jeg. Jeg ved ikke. Nej, jeg fandt krotten, da vi var nede ved, da jeg var ude og jagte efter dyr, tror jeg det var, ja. Og så, og det var en af dem, hvor man sådan, så kunne gå ind gennem to vægge, men vi kan lige prøve at gå ned her og se, hvad der er. Ja. Ja. Det var flik her. Ja, det her, hvor der er alle de babyer. Og der er nederkop. Ja. Så måske kan vi godt finde derhen nu. Hallo, lys tændt lige. Altså, vi har også et map, som vi kan prøve at bruge. Og der. Men den kan jeg fandme ikke finde rundt i hernede. Sidst jeg brugte map hernede i en grot. Der kunne jeg ikke finde rundt. Lommelygten er det samme sted som dykkestedet der. Ja, okay. Kan jeg huske. Hvor er lige babytruder her? Baby er der ikke også. Det går nok til en rundt i. Her er der et bål. Og det har vi kommet fra os. Hvor du gik ind i bålet, ja. Der havde haft tændt det. Det er ude. Så jeg gider ikke at vende den krot med nu. Jeg får stress. Fuck, det var irriterende.
Nu kan vi bare lige gå tilbage til basen, så. Og en anden følelse at være heroppe igen nu. Dejligt. Det. Oh shit. Så er den gik af. Kom bare. Okay, slap af! What the fuck? Jeg du! Der kom lige pludselig, jeg skød efter en, og så kommer der tre eller fire andre kannibaler på mig. Ja, okay. Der er mange kan. Fuck, der er mange kannibaler! 1, 2, 3, 4, 5, 6 kannibaler. Der er rundt om dig. Ja, de er sådan, kom bare lige pludselig på mig. What? Sådan. Kannibaler, kom herover. Ja du, fordi den kom bag ved mig og slog mig. Hvordan blev de ikke ramt af fælden? Blev de nu ramt? Hvad? De blev ikke ramt af den. Yes, der er en der blev ramt. Jeg kan sætte nogle flere af de fælder her. Ja. Så kender banerne i hvert fald. Så sætter mig lidt rundt omkring, så kan de bare hoppe ind i den, når der. Og de er her, det er to grå. En edderkop og en langarm. Det er grå. Oh my god. Det er mest en stor fed ting her, jeg. Det er det. Jeg lige brænder dem. Ja, jeg kan også brænde dem. Ikke for meget, ikke sådan der, du skal bare gøre dem lige hurtigt. Men det er hurtigt brændt ja, en gang. Hvor alle din ild af det. Hvor skal jeg ikke skade mig der? Det bliver der med der. Ah! Så dø dog, din sæk. Ja, ja, den ene døde. Den anden døde også. Yes sir, man. Jeg tænker, at vi stopper den her episode her. Så husk like, subscribe, tryk på den lige siden og subscribe til produktion, når der ligger en ny video på kanalen. Så ses vi alle sammen, og hej.